Skål! Skål! Bang. Ingen mand skræmmer mig. Jeg kan ikke lide ham, og jeg stoler ikke på ham. Men han skræmmer dig, Emil. Jeg er sikker på, at min mening vil interessere dem. Hvorfor dog ikke? Altså, jeg interesserer mig for alles mening. Altså, hvad mener de? Hvad mener de? Hvad mener de? Jeg mener, at frøken Julien skandale. Kønnene fremstilles med uspiselig sjofelhed. Vi er ikke alle blot dyr med tilbundsgående drifter, herr Bang. En dag, så får jeg mit eget teater. Tal, bitch! Tal for helvede! Støvlerne er selve magten i rummet. De blamerer dem selv på det skammeligste. Bang! Ja, på det skammeligste! Hvad er det skammeligste her, Jens? Dette eller det? Det her, det er jo bare kød. Man må ikke trætte hinanden på et teater. Det må man ikke. Ja.